Yes, velkommen til det her SO robotprojekt, hvor lavet af Claus, Christoffer, Frode og Camilla. Og nu vil Frost lige fortælle noget om noget matematik. Ja, vi skulle fremstille en bane, en vektorfunktion, der er 2,5 meter lang. Og der har vi brugt den her formel her, hvor vi har sagt, at da der må være en maks afstand fra startpunkt til yderpunkt på 0,5 meter, så har vi sagt, at vi ganger den her med 0,48, så er den inden for rammerne, og vi kan se, at rammerne det er beskrevet af den her cirkel her, som vi også har funktionen til her. Og her har vi dødszonen, som vi har rykket væk fra ved at plusse. Det kan vi så sige, det er der, hvor vi så flytter rundt på. Godt skal det lægge til, i stedet for plusse. Ja, eller addere. Addere, ja. Den er god. Vi har valgt en figur med to krydsninger, og det kan vi se, at det får vi frem ved det, vi har inde i t. Hvis vi har t3, altså 3 gange større end sinus, så får vi en figur med 3 toppunkter, og derved 2 krydsninger. Så det synes vi har været den flotteste figur. Og vi har så bestemt længden af den ved at bruge den her beregning i n-spire, hvor vi har defineret x-aksen og y-aksen af retningerne, og så har vi differentieret dem begge to, og så sat ind, og så er vi gået fra 0 til 2 pi, som er hele vejen rundt i en cirkel, da vi arbejder med sinus og cosinus, så det her er det optimale for at finde en længde, og vi får så en længde på 2,4 meter, og det holder sig inden for kravet, og det er en god ting. Yes. Og så tror jeg, at vi går videre til det. Så fysikdelen med vores color sensor. Color sensor den fungerer på den måde, at den udsender noget lys, hvorefter den farve, den rammer, den reflekterer så lys tilbage. Hvor så den her color sensor har et gitter, hvor lyset kommer ind i. Her splittes lyset så i flere afbøjninger, hvor man kan se heroppe, at det splittes her fra 0 til første, anden og så videre ordener. Her har vi afbøjningsvinklen mellem de forskellige ordener, som er sat som alfa. Den er forskellig afhængig af, hvilken bølgelængde der bliver reflekteret ind i gitteret. Og så når den rammer strålen hernede her bagved, når den rammer væggen, så kan color sensor så registrere, hvilken farve det er, den får sendt ind. Formlen for at finde ud af det her, det er n gange lambda er lige med d gange sin til vinklen mellem ordnerne. Hvor n det så er antallet af ordner, og lambda det er bølgelængden af strålen, og d det er gitterkonstanten, og så alfa det var den her vinkel mellem ordnerne. Så. Ja, til sidst har vi koden og programmeringen, som er brugt for robotten, og det den så gør, det er, at den er sat op til 2 farvesensor eller 2, hvor de begge to måler lysstyrken, hvor man så tager den ene lysstyrke, trækker den fra den anden, og så det sidste så ganger den op med 1. Det bruger robotten så til at se, hvor kraftig en drejning den skal lave, og det har vi sat til en hastighed af 30, eller kun strømstykker 30. Og den skal fortsætte det her i cirka 21 sekunder, for det er det, vi gennemsnitligt beregner. Til sidst er den sat op til at afspille en lydfil, når den succesfuldt er kommet igennem. Yes. Ja, yeah. Og så har vi en video, hvor vi gennemfører banen, som vi lige prøver at afspille her. Yes, der kan man så se den køre. Kan vi ikke få det der lyd derfra? Det er lige meget. Det er lige meget. Der kan man så se den gennemfører første sving. Det er ikke lige meget. Det er ikke lige meget. Nå, nu fik du pauset. Ja, videoen. Jo, det er fordi den anden er indenfor. Nej, bare så kører vi igen. Man ser her på sensorerne, at den holder sig inden for de 2 sensorer. Så hvis den på et tidspunkt læser sort, så drejer den simpelthen derved. Og der fortsætter den så. Yes. Fordi den har sin egen stopmekanisme. Yep.
Har vi en med... Ja, det var det.